Hej YouTube! Der spiller vi inde på online-klubben. Ja, og det er en ny server for mig. I hvert fald. Men jeg går bare ud. Og vi skal så have bygget et hus. Og der forstår jeg ikke lige helt. Okay. Den er... Online-klubben, der for at man bliver medlem, så kan man svare på nogle rigtige spørgsmål, som jeg ikke kan huske, hvad man skal bruge, som man skal svare på, ja eller nej, eller hvad man skal gøre. Men så kan man blive medlem, og hvis altså jeg kan ikke huske, hvad man er i starten, men ja. Det er i hvert fald en okay server. Men jeg synes ikke, nej, jeg mener altså jeg synes ikke, der er, jeg er så god inde på den, på grund af, at jeg ikke helt får nogen ting. Jeg ved ikke lige helt, hvad der sker, og hvad man skal lave, og hvad man nu skal. Og IP'en, det skriver jeg i beskrivelsen. Og det er sgu en meget fed server. Men jeg laver en video senere, hvor jeg vil lave nogle flere ting. Der var bare lidt info om serveren.